Fint. Hej, hvordan har du det i dag? Godt. Ja, det er godt. Jamen, super. Hej. Hej, hvordan går det? Fint, det er godt. Hej. Hej. Hvordan har du det i dag? Jo tak, jeg har det fint. Hvad med dig? Hvad hedder du? Hvem er du? Ej, jeg vil besøg. Nå, men det er helt fint. Du gav mig faktisk lidt chok, må jeg sige, men det har jeg nok også godt af. Ja. Held og lykke med det, og have det godt. Don't drink coffee, I take tea, my dear. Nej, men altså, helt ærligt. Helt ærligt.